Hvad så alle sammen, og velkommen til CSGO episode 3 af vejen til level 2. Så åbner vi det sådan der. Og i dag skal vi bare kæmpe videre. Vi er der næsten. Vi er der meget tæt på til at finde et spil. Lad os prøve over det. Og det gider vi ikke det annullere. Nå, deathmatch, nej. Demolition. Competitive, holy mother. Okay. Og jeg gider ikke spille competitive. Vi tager en arms race. Værksætter. Arms race. Det... Jeg har set mig på mine andre videoer. Jeg er ikke lige den... jeg har afvundet og fået en case og sådan noget, ikke? Den der... Og så tyrer vi. Yes, safe house. Det ved I er min allerbedste bane. Det kan godt være, at den her video kun har et spil, men lad os nu se. Det kan være, at jeg får lidt mere tid, end jeg plejer. Og jeg ved ikke det her, det er et forslag. Eller nej, jeg tror faktisk ikke. Men det er hvor... den er høj, den der. Jeg vil være terrorist. Jeg står med counter-terrorist. Nej, jeg kender. Jeg kan ikke være med den nøje, så har de ikke en bot her. Okay, guys. Jeg kan gå væk ham der. De fik væk 10. Eller det må få i level 3. Ej. Kom igen, guys, kom igen. Guys, den her tager vi. Kom igen, guys, kom igen. Altså, den her side er det mindste god med sniper. Altså, jeg er med 3, det er ikke så skrald igen. Ja, okay, jeg fik et kill. Et kill. Ja, tak. Ja, tak. Jeg fik dem næsten. Okay, guys. Det her, det er chopper. Ja, tak. De fik mig. Okay, guys, den her er nobody. Hvad var det? Hvad var det? Jeg tror faktisk, jeg var den samme som mig. Okay. Jeg kunne godt lade ham der. Dude. Kom nu, guys. Vi skal vinde den der.
Ja tak. Sådan. Yes. Eins und mein Linksbogen. Tak. Et kill. Det var fordi jeg ikke ramte ham til starten. Jeg tager lidt af der af, bare for sjov. Godt, de kan ikke ramme mig. Ej, hvad? Han er allerede level 12, mand. Okay, guys, det her, det kører ikke. Oh my god. Det er dårligt. Så, what? Ja, tak. Hvad? Han er god, ham der, så. Ja, tak. Det er 2 levels med, så det er snipers. Nej, allerede. Der er det. Så. Fik jeg ikke 2 kills? Jo, jeg gør. Level 8, mand. Giver det rigtigt. Han har allerede en Desert Eagle. Ja, tak. Hvorfor knifede han mig ikke? Jeg spørger bare. Okay, den her. Det skal altså bare køre. Hvad havde han? Tak. Tak. Tralalalala. Det var han sæt på hurtigt. Okay guys, det her. Jeg har noget en skraldrunde. Den fredag case. Vi er der snart. Okay. Der kommer selvfølgelig en ny sæson efter den her. Altså efter jeg er kommet op i level 2. Og så snart den 18. kommer jeg til at optage en masse fra et, LAN party. Det tror jeg nok også, jeg sagde i sidste episode. Jeg optager i hvert fald en masse fra et LAN party. Som bliver afholdt af Tue Jacobsen. Det kan være, at jeg gider at lægge et link i beskrivelsen til denne kanal. Som jeg også har været med på. Men hvor vi nu har startet denne kanal. Okay, terrorister. Der ligger mange bots her. Let's go. 3 bots. Hej. Nu der har fået 3 kills. Spiller vi kun med bots. Vi har 3 bots. Okay guys, den her, den skal vi næsten vinde. Jeg er mit yndlingshold. Hej.
fik mig. Okay, guys. Det kører okay. Det kunne være fedt, hvis vi var. Okay, jeg stod bag mig. Der. Ja, jeg ved godt, jeg har holdt. Han skal. Hvad så? Skal du have slag? Hvad så? Guys. Hej! Hvad så? Du nåede ikke engang skud på mig. Tak. Du nåede ikke engang at bruge sniperen på den. Lidt. Jeg ligger også til første lige nu. Eller er det mig, det ved jeg ikke. Jo, det er det. Nej, okay, han havde fuld liv. Hvorfor skal jeg spawne hernede? Det forstår jeg ikke. Hej. Kan han fise af med sig? Kan han fise af? Ej, hvor meget liv havde han? Nej, han skulle bare have et knife mere. Come on. Ej, hvor dårligt til at ramme. Jo, hvad hedder han? LOL! Jeg fik ham. Hej! Hvad så? Giv mig et kill mere. Okay, den var selv udenom den der. La. Jeg ved ikke om der er copyright på det her. Okay. Okay. Det bliver dumt. Skal han have slag? Ej, med. RP Bison. Level 2, mand. Ej, hvor gammeldags. Der står... Okay, Smoke, du er færdig. Hej! Skal du have slag? Gå væk, sagde jeg. Jeg siger, gå væk! Væk. Kan du ikke forstå, hvad det er? Kan du ikke forstå dansk? Eller et kill, kom nu. Okay, guys. Men her nupper vi. Hallo! Skal jeg have slag? Så er jeg. Vi er bare ude på spawn camp dem. Hej! Nej! Altså, jeg går førstepladsen lige nu, så jeg ikke. Gå væk. Jeg er som også banens leder. Ej, han er level 7. Shit. No. How it... Nej, de var jo... Var de 3 eller sådan noget? Oh my god. Ej, hvor dårlig, mand. Nej, fik jeg mig ikke? Nej, hvor er det dumt. Mangler jeg kun et kill med den her max 7? Nej! Oh my... Han kan gå væk, kan han ham der? Jo, hvor står I henne? I står derovre. Ja tak, shotgun, boom. Shotgun time. Tak. Ja, det er jeg da.
Ah! Hvor er det egentlig, jeg skal stå henne? Jeg er ikke så god til sniper. Tak. Siger jeg og flækker ham der. Yes. Ja tak, AVP. Tak. Hvor stod han? Okay. Okay. Den var han der i hvert fald. Den var jeg da også selv. Hvad står foran folk med den her? Hvad? Hvad havde han? Nej, han er level 11. Okay, tredje, det er ikke så skrald. Nu er den så skrald. Nummer 4. Ja, okay, han står der. Fedt. Han har selvfølgelig en shotgun. Hej! Nej! Jeg kunne have fået ham. Level 12, det er svært. Siger jeg bare. Det er nemt. Ja, okay. Det var okay. Ej, jeg var så tæt på. Jeg har fået en af dem her. Oh my god. De andre er også lidt trætte. Jeg mangler kun 1. Ej! Det her, det er jo bare Forever Alone spil. Kom nu. Ja tak. Nej, hvad havde han? Ja okay, han havde den som mig. Ej, nu kom vi alle sammen bare lige level 14. Ej, hvad havde han? Nogle af med 2 af dem er level. Tak. Det er sådan, det er ikke, det er sådan. Okay, de skader sig ikke særlig meget. Håber de ikke på vores hold ham der. Okay. Nej! Jeg var så tæt på! Jeg var så tæt på! Oh my god, jeg var så tæt på! Okay guys, det der, det var intens. Nej, det var intens. Jeg var... Hvis han... Hvorfor får vi ikke cases? Hvorfor får vi ikke cases? Det kunne have været rimelig nice, hvis vi fik cases. Terrorist. Ja, det ved jeg godt. Jeg tror lige, vi tager en bane mere, ikke? Okay. Det er måske næste gang. Hvad er det allerede? Næste gang måske allerede sidste episode. Det er noget. Hvad er skidt? Fortsat. Ja.
Terrorist! Okay, vi starter med en bison. Og så tyrer den bare opad. Så kan han lære det. Okay, hvor mange bots er der med? Okay guys, kom så. Ud på kanten. Hej! Tak, det var lidt. Mac 10. Hvad? Hvad hedder han? Bison? Ja, okay. Hop så. Okay, vi kan klare det. Tak. Okay, han spawner lige der. Tak for nada. Okay, den her, det ser okay ud indtil videre. Nej! Tak. Ja, I'm the banesleder. Yes, godt sproget, ikke sandt? Tæt på. Nej, gå væk. 4, det er okay. Okay, vores. Hej. Neko. Easy. Okay, han stod derovre. Fino Bambino. Nej, I skal jo ikke tage hvor. Mine kills. Okay, hvor mange var de ikke lige der? Hvad? Jo, mand. Han ramte mig i hovedet. Kan han gå væk, kan han? Jeg ved godt, jeg måske skulle have gået efter ham. Hvad er det? Ej, hvor så han? Ej, han har en auk. No way. Flot, jeg ramte ham jo næsten ikke. Altså en dårlig runde det her. Tak. Et kill mere. Ja, tak. Tæt på. Den lupper vi lige den her. En famas. LOL! Fik jeg ham? Jeg overlevede 6 med 3 liv, oh my god. Get rigt, mate. En Max 7. Det var en AUG. Sikkert. Ej, gå væk, jeg har set. I know. Okay. Okay, kom så. Fik jeg mig? Jo, tak. Ej. Ja, tak. Mangler et kill. Nej! So close! No way!
De var tæt på. Ja tak, Scar. Det var så ikke en Scar, det er lige meget. Så var jeg uopmærksom, oh my god. Den her, den kan også godt bruges i nærkamp. Tak. Giv. Gå væk. Tæt på, tæt på. Mangler lige et kill mere. Men jeg gav. Han er 12, så er han ved, hvad hedder det? Nej, ikke Desert Eagle. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Hej! Okay, jeg skulle lige klø mig. Jo, det er Desert Eagle. Det er så svært. Eller nej. Det skal bare have meget skud. Tak for ingenting. Ej, så tæt på. Okay, et Scar 20 selvfølgelig. Ja, altså, jeg har et kill, det er ikke så skraldet der. Okay, det er faktisk rimelig tæt, den her. Ja tak, level 13. Bum. Jeg kan ikke huske. Det er en Glock. Tak. Hvad? Level 14. Gå væk. Det er sjovt, vi ikke får nogen cases. Nej! Oh my god! Skal jeg lige 14? Kom nu. Nej! Okay, det er svært nu for de andre, det ved jeg. Ja, siger jeg. What? Fik jeg ham? Ej, så tæt på. Han åbner guldknivniveauet. Det vil jeg helst gerne gøre for ham. Oh no. Nej! Nej, han har åbnet guldknivniveauet. Oh no, nu vinder han sikkert. Snit! Oh my god! Nej! Fik jeg mig? Nej, så får han det! Nej! Hvorfor jeg var så tæt på? Oh my god! Anden plads. Hvad sker der? Guys, men det var i hvert fald det for denne episode. Så jeg har bare at sige en ting. Hej hej.